Hey guys, Mr. Passioner. I dag der har jeg en klip for jer, som jeg viste. Det er i det nye, eller ikke det nye, men New Time 2025. Efter den nye opdatering er der kommet en ny e-stack, som jeg har tænkt mig at vise jer i dag. Den er pænt simpel. I skal bare tage en eller anden klasse, der har en håndgranat. I det tilfælde har jeg ingen klasse, da jeg kun har sniper classes, men bare følg det jeg gør. Og så skal I også få den nye e-stack at se. Den er virkelig cool. Så der er nogle regler. De første gang, I må ikke skyde dem ude for her. I må kun skyde dem i de første hus her, så det var 1, 2, 3, hold et lag, og 4, dukkerne kan skyde, I behøves ikke, 5, 6, 7, det skulle gerne være 7, måske flere. Det er forskelligt, men ja. Det så vi gør nu, det er, at I skal løbe hele vejen over bagved. Og der står en mand her et eller andet sted, han står så her. Ham skyder I. Og der er jo en Fortress 2 for det. Så det gør, at I løber herover til den her bil. Jeg kan godt tro en mand, det er lige meget. Kaste granaten ind under. Men på den springer. Der. Så det I gør, er at I stiller jer lige foran, hvor der står 01. Sætter jer ned, skyder hende lige i hovedet, og nu kommer den svære del. I skal ramme lige i midten den her. Det var der. Så rejser jeg op, går herud til, vender ham. Skyder I først på P'et, og P'et igen, og L, og T, O. Derfor skyder jeg på 1, 0, den, så skal jeg ramme lige her, og så skulle den gerne komme. Der er den. Den er virkelig cool, den her lille lys. Jeg synes, det selv lige skulle prøve at gå ind og prøve den. Jeg har i hvert fald haft meget sjov med mine venner. Det bedste er, at I skal behøver ikke være 2 personer, men ja. Hvis du kunne lide den her video, så like, følg og subscribe. Kan vi få 4 likes, så vil jeg være glad. Ja, det var det, for det special der. Ha' en god dag. Peace.